Yes, vi er gruppe 5, som er bestående af Andreas, Kasper, Linnea og Sumera, som går i 1ØB-klassen på Lønmark Horsens. Og vi har fået til opgave at komme med 3 innovative bud på at lokke flere folk til, især de unge. Og vi vil nu præsentere vores idéer og samt vores CSR-aktiviteter og vise, hvilke nogle positive og negative ting der vil være. Vores første idé det er at lave en gruppeopvask, som især er henvendt til det unge segment. Så det vil sige, at vores aldersgruppe det er fra 15 til 30 år. Og ideen går som sådan ud på, at man skal være 10 personer mindst samlet, og så får man 25% rabat på at komme ind og se fodboldkampen. Det vil betyde, at det sociale det bliver vægtet højt i Horsens, og at man får nogle gode oplevelser socialt sammen med sine venner inden også fodbold. Det, der bliver vigtigt i den her idé, det er, at vi får reklameret rigtig meget ude på gymnasier og andre ungdomsuddannelser. Så det er noget, der skulle lægge stort fokus på, hvis den her idé der skal lykkes. Vores anden idé det er at starte et helt nyt segment op på Horsens stadion. Og det vil være de ældre, og det vi vil gøre, det er, at vi vil lave et lille område, som er separeret udelukkende til de ældre. Og det kunne for eksempel være oppe i den lounge, der er i forvejen oppe i Horsens, som det ikke vil have de store omkostninger for Horsens at lave. Og der vil vi så lave nogle gode tilbud til dem, hvor der er mulighed for at hygge sig sammen og få noget socialt samvær på stadion. Og samtidig vil de kunne få noget vin og måske noget mad, og så i det her billigere entré til stadion, hvis det er, at de kan samle en masse folk. Promotion det vil jo ske på plejehjem, da det er der mange af de ældre de er, eller så vil det være nogle steder, hvor der bor mange ældre, altså nogle ældreboliger eller noget der minder. Vores hovedidé den går ud på at skabe et VIP-område for de unge. Vi har tænkt, at det her VIP-område det skal ligge op i det nuværende VIP-område, så man afskærmer og gør det lidt mindre. Det vil selvfølgelig komme til at koste lidt mere for at komme ind, men det skal stadig være en overkommelig pris, så de unge de har råd til det. Op i det her VIP-område, der vil vi skabe en rigtig, rigtig hyggelig stemning, så det er fedt at være heroppe. Vi vil for eksempel også lave en bar og en café og få nogle spillemaskiner ind og noget musik. Det her det gør, at folk også kommer, som ikke kun er interesseret i fodbold, men også er interesseret i at være sammen socialt, være sammen med sine venner. Samtidig med, at man sidder i det her rum, hvor man kan se fodbold. Måden vil tiltrække de unge på at lave en grupperabat, hvor det er billigere for de unge at komme ind som en gruppe. Samtidig vil der være mulighed for at lege VIP-lokalt, som så vil være dyrere, men det vil typisk være den ældre segment, der vil lege lokalerne. 2 gange om året vil vi invitere Østbasen og Broen Horsens til VIP-området, så de kan få en god oplevelse, da de unge i organisationer ikke er så ressourcestærke. Ud fra vores hovedidé, så har vi opstillet nogle fordele og nogle ulemper. Den første fordel vil være, at vi forventer, at det vil tiltrække mange flere unge og skabe det her VIP-område. Det andet er, at det ikke vil koste særlig meget økonomisk. Da man først har investeret i spillemaskinerne og caféen, så vil det være billigt at holde kørende, da vi allerede har lokalerne til det. Den sidste det er, at det vil give en større indtjening, da man tiltrækker mange flere mennesker, som betaler for at komme ind, uden at de økonomiske omkostninger de stiger. Ulemperne vil være, at der skal investeres, der skal købes nye møbler og spillemaskiner, og det her med at sætte det hele op kræver forberedelse til hver kamp til de her VIP-områder. Samtidig vil være promotion-omkostninger, da der skal komme ud til de her segmenter ved reklame på de forskellige skoler og uddannelser. Jeg vil nu fortælle om, hvilke CSR-aktiviteter, der indgår under den her hovedidé. For det første så vil det være en kundeaktivitet, det her med, at vi har den her grupperabat, og sørge for, at de unge får en sikker og billig pris til at komme ind og se fodboldkamp. Der vil også være en samfundsaktivitet i det, at vi inviterer Østbasen og Broen ind og ser en kamp, da vi gør det gratis, og det er for en velgørende organisation.